Hej alle sammen, det er Mette Stenberg her. Velkommen til denne live video med alle basisteknikkerne i forhold til stamping. Vi har kaldt den her for Volume 1, det betyder at der nok kommer nogle flere. Så i dag holder vi det ganske basic helt ned på jorden og stamper med Creative Clay og Vinylux og går alle værktøjerne igennem. For de er jeg som nogle gange kæmper lidt med at få det her stamping til at virke, så håber vi, at vi kan besvare nogle af alle jeres spørgsmål. Stil endelig spørgsmål i kommentarfeltet, hvis der skulle være noget. Ja, ellers så går jeg bare i gang. Videoen den bliver selvfølgelig gemt herinde, så I altid kan gå tilbage og se med, hvad der er sket. Lad os starte helt fra begyndelsen. Hvilke ting I skal bruge for at kunne stampe. Det første, det er pladerne. Her der har jeg Fashionista 11 fra MoU London. Når I modtager pladerne, så har de sådan en blå film på sig. Den blå film, den skal man fjerne. Ellers så virker stampingpladen ikke. Lige få fat i et hjørne hernede. Og hive den blå film af. Hvilket kan være lidt tricky her med handsker på. Sådan. Når den blå film er af, så vil jeg anbefale jer, første gang I tager en plade i brug, lige at rense pladen af med lidt isopropyl alkohol. Shellac Top Finish hedder det også inde på shoppen. Bare lige lidt isopropyl alkohol på en wipe, og så lige tørre pladen over. Så er man sikker på, at der i hvert fald ikke er en rest fra filmen, som kan drille jer, når I nu skal tage jeres plade i brug. Så har vi nogle forskellige stamper, som vi skal bruge til at samle vores mønster op med. En af mine personlige favoritter, det er Crystal Clear stamperen, som kommer fuldstændig som I ser her, sammen med en skraber. Stamperen den har et låg for at beskytte puden. Det tager vi lige af her. Så har den også et låg i bunden, som vi kan tage af og bruge, når vi stamper, fordi at så er stamperen den er fuldstændig gennemsigtigt. Og det betyder jo, at når vi skal placere vores design, så kan vi sætte den lige over neglen og dermed stampe meget, meget præcist. Vi kommer lige tilbage til vedligeholdelse af stamperne, fordi vi har også en lillebror til Crystal Clear stamperen, og det er Kaleidoscopic stamperen. Det er en mindre udgave. Den er stadigvæk gennemsigtig og har også en blød pude. Den har ikke et låg i bunden, som kan tages af, men den er god til sådan mere detaljeret arbejde og til mindre negle. Så har vi også en helt lille fætter, som jeg ikke har her, men der findes sådan en helt lille stamper, som er faktisk endnu mindre end en Kaleidoscopic stamperen. Den følger med, hvis man køber stamping kittet. Lige nu der er faktisk et tilbud på stamping kit med 9 plader, hvor man så også får et gratis kursus med. Man får en stamper med og en skraber. Og der er den der lille stamper med i, men jeg kan desværre ikke vise jer den. Jeg laver simpelthen for lange negle til at bruge den der lille stamper. Når I skal gøre jeres stampingpuder rene, så anbefaler vi en fnugrulle. Man kan købe sådan nogle små nogle i Søstrene Grene, 10'eren, eller hvor I nu støder på dem. Hvis der er overskydende lak på puden, så kan I simpelthen bare lige rulle henover med sådan en fnugrulle, så tager den resterne af lakken af. Skulle der sidde lidt lak tilbage på puden, hvilket godt kan komme til at ske en gang imellem, så kan man rense den af med både IPA, men I kan også godt forsigtigt rense den af med en lille smule Scrub Fresh. Det er fordi nogle gange så føler jeg, at hvis man bruger IPA rigtig meget, så kan den lave en lille film på stamperen, så den nogle gange ikke vil samle mønstret op. Og så føler jeg altså en gang imellem, så har stamperen brug for et lille hurtigt aftørring med Scrub Fresh. Men hvis det ikke er noget lak, der ligesom har sat sig fast, så bare nøjes med isopropylalkoholen eller fnugrullen. Så i dag vil jeg stampe med 3 forskellige
teknikker. Vi vil stampe bare med en hel farve. Så vil vi stampe med 2 farver, altså hvor vi stamper 2 farver oven på hinanden. Og til sidst så vil vi lave et farvefade af 3 farver. Så I kan se de forskellige ting, vi kan lave med stampingen. Til at lave den første bare hele farvenegl, der har jeg Pro Collection XL 20. Har nogle rigtig fine mønstre på sig. Jeg vender den lige på hovedet her, så jeg kan skrabe ud på mit papir. Så har jeg en af forårets store hits her. Shells in the Sand. Og den er stadigvæk en lille smule sticky. Når man stamper oven på shellac, så er det en fordel at beholde sit sticky layer, fordi så har man al den tid i verden at arbejde med, når man stamper. Det, der går galt nogle gange for nogen, det er, at man føler, at man enten skal arbejde så hurtigt, så det mislykkes for en, eller også så, hvis man stamper med neglelak oven på neglelak, jamen så er man nødt til at have den der fart på, for ellers så hærder det op for jer, og så overføres mønstret ikke til neglen. Nu skal jeg vise jer, hvad det er, jeg mener. Her der har jeg Hottie Tomato fra Creative Play. Når vi bruger lak til at stampe med, så er det ikke nødvendigt at fylde hele mønstret ud. I kan nøjes med bare at lægge en stribe lak op i toppen af designet. Og så tager I jeres skraber i en 45 grader vinkel. Det vil sige skrå på en ret vinkel. Den er 90 grader. Så I lægger den sådan ganske skrå. Og så bare i en hurtig bevægelse med let hånd trækker I ud over. Og nu kan I så se, det er hvad der sker, når man sidder og snakker. Og så det her der lidt op. Bare skrab over hurtigt. Og så tager I stamperen og presser ned over mønstret. Samler det op. Og whoopsie, så sidder det her på puden. I kan se, at jeg har også fået samlet en lille smule andet op, som jeg ikke ønsker at overføre til min negl. Nu er det her jo ikke en... Hvis man nu har en stor negl, eller man af en eller anden årsag får samlet noget op, som ikke skal være med på, så fjerner man bare lige det lak, enten med sin... Det kan være en pensel, eller en korrekturpen, eller det kan også bare lige være kortet her, hvor man lige kan tage det overskydende væk. Man kan også lige tage fat i sin knuprulle, og så lige så stille fjerne det. Fordi så får man i hvert fald ikke overført det til neglen. Så kommer lige i tanke om, at jeg lige skulle have et frisk sticky layer her. Og nu kan I se, at jeg sidder her og snakker, og nogle af jer tænker måske allerede, nej, nu bliver det der mønster der ikke overført. Hvis jeg nu havde fjernet topfilmen fra min shellac, eller hvis jeg havde stampet ovenpå Vinylox, så skulle jeg have stampet for længst. Men fordi jeg stamper oven på shellac, der har topfilmen, så kan jeg simpelthen bare tage den tid, jeg har brug for. Og så når jeg bruger min clear stamper, så kan jeg simpelthen placere lige ovenpå. Det her design er lige ved at være en lille smule for lille til den her negl. Men jeg gør det så godt jeg kan. Jeg kunne bare have valgt nogle kortere tipper. Så den der. Så vil I se, at herude på siden, der sidder noget neglelak, som simpelthen er hærdet. Og så er det bare lige at tage sin pensel, hvis det nu var på en kunde. Det der er så smart, det er, at kunden ikke får uhærdet lak ud på huden. Fordi så tager man lige sin pensel, og så lige tager det af det overskydende produkt, der sidder ude på kanterne. I er meget, meget stille. Der er slet ikke nogen, der siger hej eller stiller spørgsmål, men jeg kan se, der er nogen med. Hej Charlotte og Jeanette i hvert fald. Og så er det egentlig bare at slutte af med topcoat. Ved shellac er der frit valg ved brug af topcoat. Men når vi ikke har noget højt design, der skal dækkes, jamen så kan man anvende den originale topcoat, eller man kan anvende Express 5 topcoaten. Egentlig så skal I jo vælge topcoat efter jeres kunde, hvilket behov hun har.
Hvis I vil vide mere om de forskellige topcoats, så ligger der faktisk en live video fra tidligere her i gruppen, som I kan gå tilbage og se, hvor jeg forklarer, hvad forskellen er på de 3 topcoats. Så fjerner vi lige den her plade, så I kan kigge med. Så har vi, hvordan er lyset? Er det svært at se, hvad det er, jeg laver? Nej, sådan. Og så hærder vi den i lampen. Det må I lige finde jer i, at den lige kører i baggrunden. Til at lave et farvefade har jeg valgt Africa Collection. Den hedder 04. Og til det der vil jeg bruge min... igen har jeg valgt lige Creative Play til det her design. Toe the Lime. Cut to the Chase. Og Hottie Tomato. Creative Play er fantastisk til at stampe med, fordi at mange af lakkene, de er cremede. Når de er cremede i konsistensen, så er de som regel også meget tæt pigmenteret, og det gør dem helt fantastiske til at stampe med. Jeg skal lige have dem åbnet op her. Og lige den sidste. Sådan. Det er altid en god idé, når man skal stampe med flere farver, og så man gør sine flasker klar ved at åbne lågene. Her der vil jeg bruge en teknik, hvor jeg bare lægger en prik af hver farve i toppen, og så skraber jeg simpelthen farverne sammen. Nu skal jeg en lille smule mere på der. Så har jeg min skraber, og det I så gerne vil sikre jer inden I går videre til næste, det er selvfølgelig, at jeg skraber den ren. Så jeg tager lige en lille smule scrub brush, renser mine skraber af. Bliver man så ivrig, når man sidder her og gerne vil vise jer det hele. Og så tager jeg altså også lige den lille smule, jeg har på min stamper, enten med knuprulle eller med jeres wipe. Så er vi klar. ...45 grader vinkel, skraber, samler designet op. Så kan I se, det er her på stamperen, og så placerer I det ned over jeres design. Og igen som før, så er der en lille smule her, der har siddet og tørret på. Det der er fordelen ved at gøre det i sticky layer, eller topfilm med porcelænlak, det er, at så får kunden ikke alt det her lak ud på huden. Fordi man kan faktisk lade det sidde og tørre på stamperen, inden vi påfører det til neglen. Skal jeg lige have farve, så jeg kan se den rigtigt. Nu spørger jeg lige nogen, om I kan se for lyset. Jeg føler, det er lidt skarpt her ved mig, men det kan godt være, det ser anderledes ud på skærmen derhjemme. Så afslutter vi bare med topcoat, og egentlig så kan man ret hurtigt, når I sidder og arbejder på en kunde, så vil I jo typisk lægge på de her nogle negle ad gangen. Og så er det altså ret hurtigt tørt, så man kan gå direkte til påføring af topcoaten. Jeg skal nok lige lægge dem op til sidst, så I kan se dem. Jeg kan se, at lyset er lidt skarpt. Sådan. Så har jeg her valgt Princess Collection 14 til mit design, hvor jeg vil dobbeltstampe. Og her der har jeg en baggrund, der er rigtig, rigtig fin. Som I nok har set i et af de andre design, jeg har lagt op, så er jeg ret begejstret for den her additiv, der hedder Tainted Gold. Tainted Gold oven på alt, der giver den sådan et rosa skær, sådan et metallic skær. Og her der har jeg lagt den oven på sugarcane, og det giver simpelthen den fineste effekt. Til at stampe med har jeg så valgt at stampe med Pink Leggings og med, hvad skal vi tage?
tror vi tager Jelly. Nej, Video Violet. Undskyld, Blue Eyeshadow. Men først så stamper jeg med den mørkeste farve. Lige i det her tilfælde. Det kunne også være den lyseste, hvis det var et andet design, jeg vil opnå. Og igen, så er det bare den øverste del af mit design, jeg lige lægger lak på. Og igen sørger jeg lige for, at min stampingpude er klar. Og jeg har en skraber. Hvis man arbejder med nogle Vinylox farver, som man ikke synes, der er så meget pigment i, så kan man arbejde dem lidt frem og tilbage på pladen, for at nogle af solventerne når at fordampe lidt, så der sidder lidt flere pigmenter tilbage. Og når vi har sticky layer fra topfilmen, så har man jo god tid. Det har jeg så ikke i det her tilfælde, fordi jeg har additiver på mit design. Så der kan I se, hvad der skete. Der har jeg simpelthen ikke nok lagt på til at sidde og arbejde frem og tilbage. Og det er et meget godt eksempel på, hvad der sker for mange af jer. Og så er der altså ikke andet for, end at tage en wipe og lige få renset pladen af. Hvis man går direkte på med lak igen, så vil jeres mønster ikke blive lige så tydeligt, som hvis I får renset af. Det er også sådan en... Og hvis man ikke er øvet i det, og ikke har prøvet det før, jamen hvor skal man så vide det fra? Så fordi det er Vinylox, og det er en hurtigtørrende lak, så tror jeg lige, jeg vælger at fylde hele designet ud, så det ikke når her for mig. Tager min skraber, 45 grader vinkel, et træk. Tager min pude. Og nu kan I se, nej, jeg ved ikke, om I kan se det. Så kigger jeg ned i. Den har samlet lidt op. Men det her, det er så en farve, som ikke bliver helt så tydelig, når den bliver stampet på. Og det er jo sådan nogle erfaringer, man gør sig lidt hen ad vejen. Den var tydeligere i dag, da jeg gjorde det. Det var også lyst. Nu er det blevet lidt mørkere, så er det lidt sværere at se. Så jeg tager lige af her, fjerner lige alt det der lak igen fra pladen. Så som I kan se her, selvom man er vant til at stampe, så kan der altså være små finurligheder, der gør, at at det lige kan drille lidt. Jeg går tilbage til min Cut to the Chase igen, for lige at få en lidt mørkere farve, så I får et tydeligere billede her under kamera. Creative Play behøver vi kun at lægge på. Skraber. Til en stamper. Samle op. Og så... Nej, den er heller ikke samlet op. Jamen nu kan I se, nu er det nok... Nu har jeg brugt fnugrullen nogle gange på min stamper. Så driller den lidt. Nu tager jeg lige en wipe og tørrer den af. Og så prøver jeg igen. Nej, hvor er det befriende det her. Det sker også for mig, var. Jeg vil det lige fordampe fra pladen, før jeg skraber en gang til. Det er også det, der kan ske nogle gange, det er, hvis man lige har tørret af med IPA på pladen, eller Scrub Fresh, så man går direkte på med lakken igen, så kan det blande sig med lakken. Sådan. Så var det der. Og så placerer vi det lige på. Så kom det over. Det jeg så vil, det er, at jeg vil bruge det samme mønster til at stampe oveni. Det giver en ret fin effekt, når man bruger det samme mønster. Og så bare vender det på hovedet og stamper med en anden farve. Går jeg lige tilbage til min pink legging, som jeg sagde, jeg ville bruge. Jeg skal lige have en tør wipe på pladen.
tager min skraber. Samler op. Og stamper, så vender jeg det på hovedet. Og sætter det lidt anderledes. Sådan. Så får man sådan en lidt todimensionel effekt. Fordi man stamper de her flere farver oven på hinanden. Det giver et ret godt look. Hvis jeg selv skal sige det. Det kan være svært at se de her lyse farver under kameraet. Jeg skal nok tage nogle billeder af designsene tæt på og lægge op i gruppen bagefter. Sådan. Så har jeg også lavet her, har jeg bare en glimmernegl, fordi man kan jo stampe på alle mulige baggrunde. Det behøver jo ikke bare at være ensfarvet baggrunden. I kan stampe ovenpå baggrunden, der har ensfarvet, der har additiver, der har glimmer. Det eneste, I skal være opmærksom på, det er, at der jo så ikke er nogen topfilm, så skal det gå hurtigt, når man stamper. Her der har jeg fashionistdagen, som vi pakket op. For bare at vise, så har jeg Creative Play Black and Forth. Fantastisk stamping lak. Jeg skal lige bestemme mig for et område her på. Nu skal jeg lige have gjort min stamper klar først. I har måske nok regnet ud allerede, hvad for en der er min favorit, men det sagde jeg også til at starte med. For os, der har kunder, så har vi jo, os der selv kan lide lange negle, så har vi en tendens til at lave lidt lange negle på vores kunder, og så er den der stamper altså formidabel. Sådan der. Så lige rejse den lidt op der. Skraber. Lidt hånd. Samler op. Og overfører. Skal jeg lige se for lyset her. Sådan der. Det er en super fin effekt med en glimmerbaggrund. Og igen, så er det bare at afslutte med topcoaten. Når man afslutter med topcoaten, så kommer glimmeren jo rigtig frem. I den anden video med topcoatsene, der går vi også igennem 5-point polish. Det gør jeg ikke her, når jeg arbejder på tipper. Det kender I sikkert godt altid, så har man lidt anden pålægningsmåde. Og så er det bare her den ind i lampen. I har været meget, meget stille. Hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål. Nej, nu har Tina sluttet sig til. Hun er nede på træningsaften. Hvis I har nogle spørgsmål, så er det jo bare med at fyre løs. Hvis I har noget, I tænker, I vil se. Her der har jeg en af farvefadesene, som vi lavede til CND on Tour. Det er også meget cool at stampe ovenpå. Kan jeg gå tilbage til min Princess Collection her og vælge et design. Sommerfugle. Generelt til at starte med, så er sort og hvid altid nogle gode startlakke. Black and Forth Blanked Out fra Creative Play. Cream Puff Blackpool fra Vinylux. Sølv og guld Silver Chrome. Go Antiquing fra Creative Play. Og nu skal jeg lige se. Polish My Act. Sølven er også rigtig god. Så hvis man gerne vil starte og skal øve og have sådan en god succes fra start af, så er det altid en god idé lige at starte med basisfarverne. Fordi de er så tæt pigmenteret, så der er nærmest garanti for succes hver gang. Det er meget sød, den her med sommerfuglene.
Det er jo snart sommer, håber vi. Eller i hvert fald forår. Men man kommer på sommertanker med alle de her lækre farver, der er på vej. Hvis I ikke har nået at forudbestille Rhythm and Heat kollektionen, så kan det stadigvæk nås indtil 10. marts og få jeres gratis gave med. Meget simpelt, men giver en rigtig, rigtig god effekt. Her er et andet eksempel på en lak, hvor jeg har dobbeltstampet med farverne, eller på en negl. Og det giver super fint, super fin effekt til designet. Her der var den færdige negl med farvefade. Og det er lidt svært at se her i lyset, eller også er det bare mig. Husk, når I har brugt jeres plader, nu kan I se, at jeg har en sort plade her, få dem renset af med det samme, når I har brugt den, og læg den hen i skuffen, fordi så når lakken ikke at sætte sig fast. Hvis lakken når at sætte sig godt fast, så kan det godt lige kræve lidt arbejde at få det af igen. Scrub Fresh fjerner fint lakken fra pladen. Det eneste Scrub Fresh gør, er, at den gør pladen en lille smule mat. Men så kan man tage sit isopropylalkohol og lige tørre pladen over, og så bliver den fint blank igen. Men det har altså ingen betydning for, hvor godt den stamper. I kan se, nu er den helt blank og fin igen. Og det samme gælder med jeres skraber. Få dem lige renset af. Det her, det er et lille kort, som følger med alle stamperne. Det er jo egentlig sådan et halvt dankort størrelse og tykkelse. Sørg for ikke at bruge for meget kræfter, når I skraber, fordi så er det, I godt kan få skrabet lidt for meget lak af. Og igen, I så jo lidt med stampingpuden. Nogle gange, så kan der ligesom sætte sig en lille film på, enten måske fra jeres fnugrulle, eller hvis I har brugt for meget IPA på den, så kan man altså lige give den et hurtigt wipe med Scrub Freshen. Som I kan se, så den her, den er måske blevet en lille smule mat, men den har altså også brugt rigtig mange gange. Men overhovedet ikke mat. Jeg kan sagtens se igennem den, når jeg skal placere mit design. Så der sker ingenting ved. Det eneste jeg fraråder, det er ren acetone. Det opløser simpelthen overfladen af lakken. Så det var over and out herfra. En lille kort stamping kursus volume 1 med Creative Play og Vinylux. Jeg glæder mig til at se, hvad I har skrevet. Kommentarerne, de kommer ikke op i dag, som de plejer at gøre, men jeg kan se, at der er nogen, der har skrevet. Så jeg vil gå tilbage og få svaret, hvis der er nogle spørgsmål iblandt. Og så glæder jeg mig til at se jer til volume 2 inden så længe. Hej hej alle sammen!